Men nu skal vi fra rummet og fremtiden til fortiden. Vi skal se, hvordan moderne teknologi kan hjælpe os med at genskabe borge, gamle egyptiske dronninger og kan lære os, at de gamle romere de nok var lidt mere kulørte end som så. Enkle og hvide, som troede vi i århundreder, at de gamle romerske statuer så ud. Men blandt andet moderne teknologi som den her har vist os, at der var meget mere knald på fortiden. Statuerne så nemlig sådan her ud. Her på Glyptoteket i København, der graver de vores farverige fortid frem. Om et øjeblik, så skal vi se, hvordan de gør. For nu vil vi først vise, hvordan andre moderne teknologier blandt andet bruges til at genskabe gamle egyptiske dronninger, der har ligget som mumier i årtusinder. Pompeji, verdens måske mest kendte udgravning. En hel by er blevet gravet frem af lavamasserne efter Vesuvius udbrud i år 79 efter vores tidsregning. Og Herculaneum, der er blevet afdækket for offentligheden efter flere hundrede års udgravning med hakke, skovl og graveske. Det har arkæologerne gjort helt op til vor tid. Men nu har de også taget andre redskaber i brug for at finde ud af mere om fortidens liv og mennesker. Man er gået ind i en af pyramiderne med et røntgenapparat for at scanne resterne af det, man mener er selveste dronning Nefertiti. Den smukke er kommet, som hendes navn betyder. Og ved at tilføre kundskab om skelet og anatomi, er det lykkedes dem at skabe en virtuel kopi af denne sagnomspundne skønhed. Smuk norsk natur og velholdte gamle bygninger i Aurlandsdalen blotlægges også med moderne teknologi. I dag kan satellitter både finde og overvåge kulturminder. Dag og nat scanner de hver en breddegrad med instrumenter, der viser billeder, som er taget på forskellige bølgelængder og som giver forskellige oplysninger. Det er en utrolig spennende mulighet vi har fått. Jeg pleier å si at vi har fått oss en ny spade. Dette er jo et nytt fantastisk verktøy. Og det er ikke nytt at det tas satellittbilder. Men det som er nytt er at det brukes i såpass stor omfang også av kulturhistorikere, og ikke minst oss som da er arkeologer. Fra mange 100 kilometers højde kan satellitterne se genstande på ned til 1 meters længde. De kan finde stengærder og andre kulturminder, der ligger under jorden, men kun hvor der ikke er træer eller andet større vegetation. Når der er snak om skogarealer, så er der vældig få registreringer, som er gjort. Samtidig så ved vi også, at der findes vældig mange kulturminder i skog. For at finde de kulturminder, der fra luften er skjult af skoven, benytter arkæologerne laserudstyr. Selvom der er turbulens og flyet hopper og danser, er præcisionsmålinger, blandt andet med GPS, i stand til at angive positioner med centimeters nøjagtighed. Og laseren arbejder kontinuerligt. Vi skyter 150.000 pulser i sekundet, eller op til det. Og i tillegg så vet vi nøyaktig hvilken retning vi har sendt ut den pulsen. Vi vet nøyaktig hvor flyet er, og nøyaktig hvilken retning flyet har. Det vi da sitter igjen med er en veldig god 3D-modell av alt som finnes, både av trær, overflate og bakke. Her ser vi da et grustak med forskjellige grushauger her nede. Oppe ved kanten er det en god del skog, vegetasjon. Vi kan se transportbånd for grus her. Nå er det farget etter høyde, sånn at det som er blått her, det er ikke vann, det er det som ligger lavest, og det som er rødt er det som ligger høyest. Med et enkelt tryk kan veje og skove fjernes. Tilbage ligger de nøgne landskabsformer, som afslører, at der også er 2 gravhøje. I gravhøjene er der huller, som viser, at der har været gravrøvere på spil. Arkæologerne kan nu bestemme diameteren på gravhøjene, eller på de andre kulturminder, man opdager andre steder.
Altså laseren ser jo faktisk gjennom tett skog, og det er jo fantastisk i seg selv. Men så får vi se kulturminner i landskapet. Vi får alle formene på landskapet. Vi får dal, platåer og så videre i forhold kulturminner i forhold til elven, veien, skogsmånen og så videre. Og dermed så får vi et helt annet bilde enn det du faktisk klarer når du går ned på bakken. Altså tidligere stod vi og tegnet for hånd, la ut tegnerammer og så videre, brukte tommestokk. Og også den tradisjonelle feltarbeidet tok mye tid. I dag kan vi skanne hele feltet og sånn sett tegne av fasene etter hvert som vi går nedover på en veldig rask måte. Og for hurtigt at optegne, hvad der findes dernede, og uden at skulle grave selv, tager arkæologerne nu radar i brug. Og det den gjør, den sender elektromagnetiske impulser ned i bakken. Og de reflekteres da ved forskjellige lagsekvenser og murverk og nedgravinger og slik, og gir signaler som vi kan oppfatte som annerledes. Når de første rådata er indsamlet, kan arkæologerne skabe et digitalt billede af de første 2-3 meter under jordskorpen. Det begynner å komme frem noen ting som går nedover det. Satellitter dem kan forskerne også bruge til at opdage kæmpestore anlæg under jordoverfladen, f.eks. store bygninger eller voldgrave. Men her på Glyptoteket, der skal det jo altså mest handle om de her kridhvide statuer, eller dem vi troede var så kridhvide. Ultraviolet lys er blevet et af de meget vigtige redskaber til at finde de skjulte spor efter de forsvundne farver. Projektet, der skal genskabe fortiden, som den så ud, ledes af Jan Stubbe Østergaard. Ultraviolet lys har den utrolig vigtige evne, at når den vendes imod en antik skulptur, så kan vi være så heldige at se selvlysende, fluorescerende områder på skulpturen. Og det kan være et indirekte vidnesbyrd om, at der i sin tid har været en bemaling, fordi den her selvlysende virkning opstår, når der har været organisk materiale til stede. Og det organiske materiale kan så enten være en bestanddel af det oprindelige pigment, altså den maling, der er brugt. Lige når du har et farvestof, så skal der være noget til at binde det sammen, så man kan male med det. Ligesom bindemiddel, ja. Altså det kan være æggehvide eller æggeblomme eller lignende organiske materialer. Som de blandede i farvestofferne, for at kunne få det til at sætte det på statuen. Og selv når det her bindemiddel er forsvundet, vil der være spor af det rent kemisk, enten i de farvestoffer, der stadigvæk findes, men hvor bindemidlet er væk, eller når al farve overhovedet er forsvundet, så vil der være spor af det i selve stenen. Og det betyder altså, at vi har en form for detektivlys her, der viser os noget, som det blotte øje i visse tilfælde slet ikke kan se. Så noget som det her, det kaster jo altså helt nyt lys over vores fælles fortid. Og moderne teknologi, det kaster også nyt lys over andre gamle ting, for eksempel stavkirker eller ældgamle borgruiner. Altså, den har jo stått ute i snart 1000 år. Du har den såkalte Urnesportalen, som jo er verdenskjent. Kirka står på UNESCOs verneliste, og dette er noe vi virkelig må gjøre alt vi kan for å ta vare på. Og særlig tenker man i sikkerhetskopisammenheng, så er det ingenting vi er så redd for som Urnes stavkirke og de andre 28 stavkirkene vi har i dette landet. Er det det som fortjener en virkelig god dokumentasjon, så må det være Urnes. I sommer rykkede forskerne derfor ud med laser for at scanne den gamle kirke. Laserimpulser blev affyret med en præcision på op til 0,02 millimeter. Og den snart 1000 år gamle portal blev bombarderet med milliarder af laserpunkter. Det skulle han bare have vidst. Træskæren, der udskar fabeldyrene på nordvæggen. Her ser du signaturen, og det kan man faktisk altså kjenne igjen treskjæreren fra det ene arbeidet etter det andre. Og man kjenner igjen treskjæreren rett og slett på håndverket. På knivens egenskaper. På kniven, rett og slett den samme kniven, helt sannsynlig. I årenes løb har man afstivet den gamle bygning, der hælder svagt mod nord. Nu er også fundamentet under selve stavkonstruktionen begyndt at vise svaghedstegn. Og en dokumentation med millimeters nøjagtighed bliver derfor endnu vigtigere for at følge med i årene fremover. Det er en grund til at vi scanner. I det tilfældet her så var det for at se på hvor mye kirka hældte mot nord. Og da har vi laget
et snitt på den måten her. Da kan vi da vri det snittet rundt, og her ser vi også da at deler av portalen har kommet med i det snittet. Når læserpunkterne er sat, kan vinkler og afstande måles og tegnes mere nøjagtigt end nogensinde før. Og det samme kunne du ha gjort med Nidarosdomen? Ja, for eksempel. Det hadde vært noe. Det hadde vært noe. Så nå er det altså Nintendo-generasjonen som tar over i... Det er det nok. Men det er viktig å påpeke det at vi også samarbeider med de som virkelig kan arkitekturen her, da. Altså de som kan bygningen. Fordi jeg kan datadelen. Men du kan også arkeologien, for du er arkeolog. Jeg er arkeolog, ja. Fra foto til læser, til animationer og bevægelige billeder. I sommer var forskere fra Norsk Institutt for Kulturforskning også ude ved Selje-kloster i Nordvest-Norge. Ja, der var oppgaven egentlig å dekke behovet til konservatorene. Altså man jobber jo med murverket for å bevare dette ute i havgapet, og de trenger gode, nøyaktige tegninger. Så oppdraget i første omgang det var å produsere et grunnlag for å lage disse tegningene. Ja, det var en ukes arbeid. 2 landmålere og 2 arkeologer ute en uke. Og da handler det om flere milliarder koordinater. Men teknologien er enkelt. Det er rett og slett en veldig lang koordinatliste. Og jeg pleier å si det at hvis vi hugger den inn i stein og legger den i kjelleren på Riksarkivet i Mo i Rana, så har vi bevart Selje kloster eller et annet kulturminne faktisk for evig tid. Altså det som skjer er at laserskanneren den skyter 500 000 punkter i sekundet. Og de punktene de spretter jo da, de returneres ifra det objektet man skanner. De reflekteres på en måte i det objektet og kommer tilbake til skanneren. Og så kan skanneren regne ut avstanden og intensitet og farge. Da vil den bygge opp en sånn punktskje etter hvert. Det er så moderne reflekser av jord og sten og middelalderens munkeliv. Vi skal jo også treffe andre mennesker enn de som leser norgeshistorien i tjukke bind. Vi skal treffe en yngre generasjon som er mer opptatt av dataverdenen. Jan, vi skal tilbage til vores hvide statuer, fordi før der så vi, hvordan de brugte UV-lys til at finde ud af, hvorhen der havde været farve på statuerne. Men nu står der så en her med noget, der minder om en rumpistol. Hvad går den teknik ud på? Ja, det er Minik Rosing fra Statens Naturhistoriske Museum, som er herovre. Han er en del af vores netværk, og han har medbragt en bærbar røntgenfluorescenspistol. Som er den her? Som er den der. Og den har den egenskab, at den kan fortælle os noget om de grundstoffer, der er i det, vi tror er eller håber er et antikt pigment. Og der får vi altså læsninger ud med det samme, uden at der behøver at blive udtaget en prøve. Og ud fra de grundstoffer, der er det så, I kan sige, at det har været rødt eller blåt, eller hun har haft en lilla kjole på? Ja, eller i det her tilfælde altså en fornemmelse af, at det måske har været forgyldt. Forgyldt. I kan se ud fra røntgen her, at der har været guld. Ja, altså vi har i hvert fald visuelt, altså med forstørring, set spor af forgyldning. Og om det er nok til, at det kan blive fanget hos, hvad siger vi så? Der er sådan et par små bitte. Der er ja. Der er faktisk bare sådan en lille smule tegn på noget sølv, der har været en smule sølv, der bliver inde i guldet. Bitte små dimser der. Det er de her 2 toppe, der viser, at der har været guld. På lige nøjagtigt den plet, du stod og lys på her med røntgenstrålen. Altså det vi får her, det er jo altså grundoplysninger til en forståelse. Og placeringen her, stort set midt på Artemis' dragt, taler for, at det har været hele dragten, der har været forgyldt. Altså hvis vi havde fundet det ude ved en dragts søm, så kunne der have været tale om en forgyldning alene af en bord. Det er klart. Men med den placering der, så er der mere, der taler for, at den har været helt forgyldt. Så vi skal nærmest forestille os en helt forgyldt statue her? Ja, det er der meget, og vi har også fundet lidt på hendes hud. Altså store skulpturer fuldt forgyldt af marmor vil ikke være en komplet overraskelse, men der er meget, meget få dokumenterede eksempler på det. Røntgen kan altså bruges til at løse fortidens mysterier, men det kan også bruges til at løse nutidens. Et svensk center håber at få Nobelprisen ved at bruge røntgen til at løse mordgåder.